Velkommen til Bjarnes kogekøkken igen. Det her er en håndvask. I dag skal vi lave bøf med blød løg. Og til det skal vi bruge nogle kartofler. Og det her er aspargeskartofler. Vi skal bruge noget oksekød. Noget løg, som jeg allerede har hakket i stykker. Og til sovsen skal vi lige have lidt af den gode her piskefløden. Og selvfølgelig lidt peber, som vi også skal bruge til oksekøden til at krydre lidt med. Så skal vi have lidt salt. Også til lidt sovs og sådan noget. Så skal vi bruge noget stegedulle. Nu har jeg den i flydende form til at stege kødet på. Og til at stege løgene på, så det kan blive bløde. Men også til sovsen. Det er sådan dejligt nemt. Ellers så bruger man almindelig smør. Det gør jeg i hvert fald. Så skal vi have lidt til sovsen, noget madkulør, så det kan få lidt farve. Noget mel. Og lidt salt, groft salt til kartoflerne. Det synes jeg smager bedst. Det er ligesom om det giver en anden smag af kartoflerne end almindelig salt. Og for lige at pifte det lidt op, sovsen, så bruger vi også noget almindelig sukker. Det giver en god smag. Så for hvis der ikke er nok smag, så bruger jeg jo så lidt bouillon, som jeg har her. Oksebouillon. Ja, og jeg vil jo selvfølgelig starte med at tage noget groft salt til mine, kartofler. Så de kan komme over på plads og begynde at koge. Og det gør det, når der kommer lidt meget. Sådan der. Og dem sætter vi over på komfurt. Og så sætter vi bare fuld skrald på, og det vil så sige bare op på 6 med den. Og husk vi lige låg. Sådan der. Og så skal vi selvfølgelig have noget stegedulle på vores pande. Hvis jeg nu kan få den op med en arm. Ups. Hvis der er med inden. Og det var der, og det var nok til det. Lukker vi den igen, og så tænder vi også den. Også op på 6, den skal bare lige have fuld skrald. Og når det så er smeltet smørt der, så kommer vi løg på. Og det er dem her. Fordi jeg har nemlig tænkt mig, at jeg ikke vil stege dem her bøffer helt færdig. Dem vil jeg sådan set varme igennem med sovsen. Det smager nemlig rigtig godt. Men jeg vil gøre det sidste klar, så vil jeg filme, når vi kommer så langt. Vi snakkes ved. Ja, så er vi jo i gang med løgene. Og de er ved at stege på panden nu. Og ja, de skulle bare blive godt bløde og lidt gylden i det. Når de så er færdige, altså er blevet gylden i det, så skal vi have vores bøffer, som jeg har formet ud nu. De ligger her, og de må jo gerne være lidt høje i det, som I kan se her. Fordi at de skulle varmes færdig med sovsen. Derfor skal de være lidt store i det. Og jeg har kun krydret dem på den ene side lige nu, fordi resten det kommer, når de kommer på panden med krydderi, salt og peber. Man kan vælge at tage lidt paprika på også. Det er der nogen, der godt kan lide, men det vil jeg ikke have. Og ja, så de skal bare have lov til at stege færdig herovre. Altså løgene. Og som I kan se, kartoflerne de er ikke engang begyndt at koge endnu, men de er begyndt at ryge lidt. Lidt anelse. Så ja. Og jeg laver, som jeg sagde førhen, jeg laver mad nok. Så der er i hvert fald til i morgen også. Til mig. Både kartofler og sådan her. Og ja, så er der nogen, der vil have lidt salat ved siden af, men det vil jeg ikke. Det mener jeg, det kan kaninerne få i dag. Jeg vil bare have min bøf og bløde løg og kartofler. Og salaten, det, ja, det kan de andre få. Fordi at, ja, hvorfor skal jeg have salat, når jeg kan spise alt andet? Og min hund, der ligger hernede, han vil heller ikke have det. Vel, Storm. Storm, vil du have salat?
Ja. Skal du have salat? Nej, det gider han ikke engang reagere på. Han gider heller ikke have salat. Nej, men jeg filmer først igen, når bøffen er kommet på. Så kan vi se, hvor langt vi er nået der. Hej hej. Ja, så er de bløde løg lavet. Det ser sådan her ud. Kartoflerne koger. Det er dejligt. Og så er vi jo i gang med at stege noget bøf her. På en meget varm pande. Jeg har skruet lidt ned, fordi den var lige ved at blive lidt varm. Vi skal så lige vende lidt en gang med den. Hov. Hvis man så lige kan styre den. Og som jeg sagde, de er meget høje, men det er fordi, der kommer sovs i panden i sidst. Det kan jeg godt lide. Men sådan ser det ud indtil videre i hvert fald. Ja, og så har jeg også lavet sovsen. Den er her. Den er lige ved at varme det sidste op her. Den ser lidt tynd ud, men det er med vilje, fordi at den skal stå så lang tid. Så meget af det af sovsen, det er, eller vand i det, det fordamper, så sovsen den bliver meget, meget, meget tyk. Det jeg gør nu, det er lige lægger den der. Så tager jeg mine bøffer en af gang, og de er stadigvæk røde indeni. Lægger dem på her. Dup. Tager vi en mere. Og her. Fordi nu bliver de varme færdige på den måde, så det er kun skorpen der er udenpå her. Dup. Og så tager vi lige den sidste. Dup. Og vi smider lige. Vi sætter dem lige lidt sammen her. Fordi det er lidt nemmere, når vi får løgene på her. Bup. Normalt så plejer jeg godt det her med 2 hænder. Og det gør ikke noget, der falder ned i sovsen. Det giver bare ekstra god smag til sovsen også. Så lige til den sidste. Selvfølgelig kommer resten også på, men det kan jeg altså gøre, mens jeg filmer. Sådan. Men så kommer det i hvert fald til at se sådan her ud, og så går jeg lige ud og rører lidt en gang imellem, mens jeg lige står her sådan rundt i kanten og ser det brænder på. For sådan en flødesovs her, der brænder på, det smager altså ikke særlig godt. Og kartoflerne på også stadigvæk. Og så viser jeg først, når det er tilberedt på tallerkenen. Hej hej! Ja, så er maden sådan set færdig. Og ja, det ser jo da godt ud. Kartofler og en bøf med blød løg. Og jo, jeg sagde godt nok, at jeg ikke skulle have noget grønt noget til at rubeder, de er jo røde. Så det smager nu godt til. Så lad os sige velkommen til mig selv. Og så ses vi nok en anden gang.